Regnskovens oprindelige folk har gennem århundreder opbygget en kolossal viden om, hvordan man kan anvende skovens mange forskellige palmer til at bygge huse, til at lave mad, til at flette kurve og meget andet. Men den viden, som de har, den forsvinder nu hastigt som følge af globaliseringen. Mit navn er Henrik Balslev, og jeg har i mere end 30 år forsket i regnskovens biologiske mangfoldighed og hvordan skovens planter kan udnyttes på utallige måder. Gennem de sidste 5 år har jeg ledet et stort EU-projekt, hvor vi har set på anvendelsen af især palmer i 4 lande i Amazonas og de mange forskellige måder, som palmer bliver brugt på der. Hvis man skal kunne bruge palmerne til så mange forskellige ting, så skal man vide en masse om deres egenskaber, hvorfor nogen der kan holde til at være på taget uden at rådne efter et år, og hvorfor nogen der kan holde til at være stolper. Den eneste måde, hvor at den her viden kan blive bragt videre fra generation til generation, det er ved, at forældrene de fortæller deres børn om det, og de tager det med i skoven og lærer dem at gøre de her forskellige ting. Så hver gang der er nogle forældre, der glemmer at fortælle deres børn om, hvordan man bruger planterne og skoven, så går den viden tabt. Så der bliver mindre lokal viden om deres omgivelser, om hvordan man kan bruge naturen og planterne der, hvor de bor. Og det er et rigtig stort problem for mange af dem, fordi deres levevis er ikke baseret på en pengeøkonomi. Så det er ikke sådan, at de har et arbejde og får en løn og tjener nogle penge, som de har. Det er en mere naturalie økonomi, hvor de enten selv henter de ting, de har brug for i skoven, eller de bytter med nogle af deres naboer. Så hvis den her viden om, hvordan man bruger det lokale, forsvinder, så forsvinder også muligheden for at bruge skoven, og de gør sig afhængige af viden, som findes uden for deres eget system.